Og vi starter lige med det samme efter den anden, så ja. Why the fuck not? Ja, og vi er Game Guys, hvis det var, I ikke så den anden video. Ja. Og hvis vi havde lægger den, om vi lægger den samme video, eller bare, ja, eller to forskellige. I don't fucking know. Så giver jeg dig også Photoshop, sådan så du ligesom kan lave thumbnails også. Ja. Thumbnails. Ja. Jeg bliver bare rødt dårligt til det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det ser næsten godt ud, uanset hvad det er for en dejligt. Det huset. Lad os bare sige, nej, hvis man laver et thumbnail, ja, så kommer det til at se godt ud, uanset hvad næsten. Øj! 3. Så jeg hvis du har brug for noget kopstående. Prøv med noget. Jo, jeg prøver noget 3 i. Sådan der, sådan der, sådan der. Sådan. Vi skal lige have noget jord til vores lille projekt her. Smuk stemme. Ja. Godt ninja. Ja. Øj. Kæft, hvor kunne det egentlig være fedt, hvis vi bare blev røvkendt på den her kanal. Jeg tænker også over, at tit sådan ting lige på, hvis der er blevet fucking kendt. Okay, vores mål inden januar om, hvis vi skal være... Og jeg har ikke bestemt det. Det var ham. Nej, vi har overhovedet ikke bestemt det endnu. Skal vi sige 20? Ja, det tror jeg er lidt for højt. 30? Nej, lort. Forkert, undskyld. Shit. Jeg var tæt på at ryge. Men må jeg lige få noget cobblestone? Ja. Håber det nok. Lad os tage noget... Ja, det er dejligt. Lad os tage noget... 10. 10? Ja, vi er jo godt 10 inden januar. Ja, det var vores mål. Vi er godt inde i måneden, så... Det går vi ud fra, vi godt kan nå. Vi har den 16. i dag. 16. januar. Ja. Så, ja, der er lidt tid nu. Er det meningen, der skal være den her? Ja, for den skal alligevel 3 blocks op, så... Okay. Må jeg lige hurtigt få 3 cobblestone? Ja. Du har ikke fundet noget iron eller noget? Nej. Okay. Skal nok have fortalt dig det. Hvad? Skal nok have fortalt dig det. Okay. Jeg synes, den her let's play, den går godt indtil videre. No shit. Lad os kalde den for let's play. Det synes jeg er et godt navn. Det fik jeg aldrig gjort det der. Nå jo. Lol. Så vi får lavet en grisefarm, og lige så snart vi har lavet grisefarm, så sætter vi den på easy. Sådan så vi ligesom, ja, så har vi mad kan og bruge sådan den. Så vi sådan kan bruge den. Hey, sugarcanes. Skide godt, så kan vi også få lavet noget enchantment table. Okay, skal man bruge sugarcanes til det? Ja, det skal man faktisk. Fordi man skal jo lave bøger, og for at lave bøger, så skal man have sukker, og for at lave sukker... Ja. Mi fattede det. Vi fortsætter. Okay, det er. Fordi jeg... Skal jeg gå i gang med farmen? Hvor skal den være farmen? Bare sådan lige der ude for huset eller sådan noget. Okay, så laver jeg den herovre. Skal det? Ja. Jeg går ud fra, at jeg godt kan se, at der er en mønster i huset. Så jeg sætter noget lidt der. Undskyld mit sprogbrud. For dem sådan lidt, der kan forstå tysk. Okay. Hans sprogbrug, det er ikke så godt. Det er sådan meget... Ja, det er sådan lortet. Sådan fucking klamt lortet fucking sprog. -agtigt. Så nu skal jeg bare have en masse cobblestone. Har du noget weed? Smoke weed. Nå, jeg havde tænkt mig sådan... jeg havde tænkt mig at spørge, om du kunne putte det smoke weed i det ene der. Altså inde i sangen. Sådan som sangen. Weed? Nej, eller seeds. Ja. Seeds, Banker du seeds op? Fedt. Hvor mange blocks er det nu, de her gode? 1. 9 mener jeg. Nej, 8. Det kan jeg ikke helt huske. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, altså den går længere uden det der, ikke om, men... Ja, men... Bare lige sin start. En lille startfarm. Det ser fedt ud her. What the fuck? Nå, hvor dårligt. har du nogle cobblestone? Nej. Nej, det har jeg ikke lige fået startet.
Fordi det har jeg brug for. Ja, jeg skal bruge det til huset nu. Prøv lige at skaffe noget. Hey, imens skal du måske udhule jord derinde. Det er du. Ja. Og begynder på trækgulv, eller hvad det er, der skal til. Hvor er mine nu? Gulv, typisk. Jo, det er trægulv. Ja. Det er et fedt hus. Ja. Vi bruger ikke noget til at finde dem. Kommer op fra min hjerne. Ja, hans hjerne. Jacks hjerne. Den kloge. Ja, kloge. Bare vi kunne se mine fingre der. Så Jack. når han siger det på den måde. Ja, så forstår I nok, hvad jeg mener. Ja. For I Skal du kalde mig for Jack eller Jax? Jack. Okay. Okay, Jacob, vi kalder dig for nu af Jack. GG. Altså Game Guys. Hvad er der med dem? GG.dk. De er fucking seje. Forstår du? De her swag. Ja, YOLO. Hashtag YOLO. Og det er mig, der har stået for logoet, og... Blærerøv! Ej, jeg har faktisk brugt lidt tid på det. Altså, Ja. Okay, nu Ja. må vi så ikke lige vise den her video til min mor eller far, men jeg har selv lavet det i min time. Så... har jo sørget for cobblestone. Ja, jeg er godt med det her nu. Okay. Går du godt med farmen? Skide godt. Der er allerede en, der er kommet lidt op ad. Vi kommer til at expande den meget mere. Mhm. Og så kommer vi til at dekorere den. Altså dekorere stedet. Skal du ikke sige det? Jo. Så bliver det dekoreret sådan måske med en vindmølle. Må jeg finde noget cobblestone? 2 sekunder. Can I get some cobblestone? Ja. Can I please get... Hit me again! Okay, her. I skal ikke tage ham, han er bare lidt handicappet. Jeg stjal det! Det er så meget! Jeg kan godt lide det. Folk tænker bare, er det 2 spasser, vi sidder og ser på, eller hvad fanden? Ja, det er 2 spasser. De kan godt lide for sådan en spasseragtige. Det er sådan, kalder vi normalt. Folk, de kalder os altså for normale. Er de ikke mærkelige? Det er pure kællinger. Jeg er fucking stupid hele året. Sut. Wow. Jeg har jo garanteret ikke sådan en fucking god What the mikrofon. Lige så snart jeg croucher, så virker min mus ikke lige så godt. Kan den ikke? Nope. Prøv at crouch. Og så bevæge den. Og så der gør den ikke. Jeg har tænkt lidt over, om at jeg skulle købe en boks, som det er, at jeg kan sætte min mus og tastatur til. Og så vil jeg få, og så kan jeg sidde og bruge det til min 360 og sådan noget. Ja. Så skal du, men hvis du skal kunne optage fra din Ja, så skal du have et Gato. Ja, et Gato. Capture card eller sådan noget. Men det var bare lige sådan, så jeg kunne sidde med mus og sådan noget. Ja. I stedet for at sidde med controller hele tiden. Det kan blive røvsvedigt i hænderne. Du skulle fandme bare prøve at sidde der med sådan en Ja, men jeg prøver jo også, jeg spiller også FIFA. Nå, ja, med controller. Det skal du du det skal du sgu da optage på et tidspunkt med FIFA. Ja. Indgangen, det skal være der, og... Nå, prøv at... Der er 2 indgange. Fuck, hvor har jeg fucket det her ikke oppe. Øj, puha. Var det tæt på, at du fuckede op, eller hvad? Ja, han kan kigge ind i sin hjerne, så det at han ved, hvad det er. Slet ikke særligt. Eller jeg kigger ind i hans hjerne. Jeg har taget et billede af det, og så har jeg vist ham det. Photoshop. Husk på det, man skal prøve ind i videoen sådan en åndssvag mand med en hjerne. Hvordan har du tænkt dig at komme ind og ud af huset? Hvad? Okay, derom. Ja, vi er ved at lave en dør. Der er noget der. Hvor blev du af? Fik du det? Ja, det var faktisk ret godt kastet. Jeg synes jeg ikke, det er sjovt mere. Tihi.
Der er 2, der vokser nu. Ja. Kæft, du er dum. Det har jeg lige glemt. Vores ting! Kød, du er. Eller min ting. Tog du min ting? Nej, det fik jeg ikke chancen til, for du skulle fortælle mig. Din stupide ko. Mig? Nu skulle det Ja, du dræbte mig. Det var dig, der begyndte at angribe mig. Ja, så siger vi det. Jeg har det på video, din klovn. Ja. Det var dig, der lavede et svar for at angribe mig. Så tog jeg min økse, og så dræbte jeg dig. Mig. Ja, jeg slog dig for sjov. Jeg slog også dig for sjov, og så begyndte du at flippe helt vildt ud. Og jeg har allerede. Min elskede ting. Prøv at se, hvor langt de nåede. Okay. Forkert ting. Okay. Nej, så kan vi fandme bare gøre sådan her. Ah, for helvede. Godt, jeg fik lavet mig en pickaxe. Wow. Det her, det er altså skide godt. På den her let's play. Det er godt, vi ikke har taget den på hardcore. Ja. Så jeg har allerede død 2 gange. Det er skide godt. En af gangene har ingen af os noget at gøre med. Anden gang. Den har Kasper noget at gøre med. Og så døde lille Jack. Ej, hvor lol. Cobblestone! Er i gang. Herfra, ja. Men der skal jo ud som gulligon. Nå jo. Her, prøv lige, kan du lave en chest med det, du kan putte heroppe af. Oppe i toppen heroppe af minen, så er bare det, hvor du kan putte cobblestone inde i der. Lige nu, der kunne vi godt lige bruge ticket, så skulle vi bare lige have sådan noget. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er en person, der har diarré og ikke er måske i toilettet, og så misser han. Og så siger han ad. Fandme den samme reklame, der kommer hele tiden. Åh nej. Wow. Hvad foregår? Og jeg ved, der blev sendt beskeder. Nej, jeg håber ikke, det var musikken faktisk. Hvad? Jeg håber, de kan høre musikken. Ja. Fandme nederen så. Ej, ellers så hører de jo bare 2 smukke mennesker snakke. Snak klogere snak, det glemte jeg vist lige at sige. Det er hans første gang, han er på YouTube, så... Yay! Så I må altså lige... I må undskylde min personlighed. Over med ham. Undskyld min personlighed. Så nu laver det. Nej! Nej! Fandme det samme, der sker hele fucking tiden. Fandme gjorde du ikke det? For helvede, mand. Der var nogle ting, der overlevede. Ja, en pickaxe fedt. Men du havde sikkert en masse cobblestone til mig. Ja, det havde jeg faktisk. Ja, jeg havde en stone axe og en wool. Det overlevede. Vi skal putte hegn op der, vi skal. Hvor op? Ja, ved lavaen. Så vi ikke falder. Nå ja! Kan du slå den ned fra? Hvad? Kan du slå den ned fra? Jeg ved egentlig ikke, om jeg har lyst til. Jo, det har jeg. Hallo. Godt nok noget, at vi begge to har død af lava nu. Ja. Og det er samme lavapøl. Ja. Det var råbtæt på, at jeg nåede at komme op. Hvis jeg nåede at komme op, det ville fandme have været dejligt. Så døde jeg måske, men jeg mistede ikke alle mine ting. I hvert fald ikke alle af dem. Jeg mistede heller ikke alle mine. Fuck det her. Dansk sprog. Lige med svært. Jeg havde måske 42 blocks cobblestone. Nej, jeg vil have noget. My have cobblestone. Stop med at record. Nej. Okay, jeg tror, at videoen den har været lang nok. Jeg ved det ikke helt. Altså, nu skal vi lige huske at sætte en timer på til næste gang. Så siger vi cirka 20 minutter. Og så, Jeg er
så ses vi alle sammen. Hej. Bye!